I denne her video skal vi se lidt nærmere på redskaber til klinikere, som kan være en hjælp til at støtte patienter i egen håndtering af rygsmerter. En del af vores arbejde i klinikken er at klæde patienter på til egen håndtering og have en rolle som sparringspartner frem for en behandler, som bare lige fikser alle problemerne. Derfor kan det være rart at have nogle redskaber til at lave simpel målsætning, finde ud af, hvor motiveret patienten er og vide, hvad de egentlig tænker om deres rygsmerter. Det bliver der set nærmere på i artiklen Self-Management at the Core of Back Pain Care – 10 Key Points for Clinicians. Processen dækker over 10 punkter, delt op i faserne planlægning, levering og evaluering, og for at videoen her ikke skal blive alt for lang, så knytter jeg lige en kort kommentar til hver af punkterne, og så kan du ellers læse på skærmen, hvorfor og hvordan man kan arbejde med det. Så sæt eventuelt videoen på pause undervejs, hvis der er behov for det. Det første punkt under planlægning er punkt 1, som er at lade patientens målsætning guide håndteringen. Mange patienter føler, at de skal komme af med smerterne, før de kan begynde at lave ønskede aktiviteter, som f.eks. at dyrke mere motion. Men som bekendt er det nogle gange den overbevisning i sig selv, som er barrieren. Så prøv at finde ud af, hvad det egentlig er, patienten ønsker, og have det som fokus og mål i behandlingsforløbet, frem for kun at fokusere på at mindske smerterne. Punkt 2. Tag fælles beslutninger. Optimalt set træffer patienten og kiropraktoren beslutninger i fællesskab. Kiropraktorens rolle her er som fagperson at dele ud af sin viden om forskellige behandlingsmuligheder og tiltag, så patienten kan træffe en informeret beslutning, som passer vedkommendes behov. Punkt 3. Find patientens motivationsniveau. Groft sagt vil alle patienter være i et af de 5 stadier her, som fortæller noget om, hvor klar til forandring de er. Og det kan være godt at vide, så man kan tilpasse sin behandling. Patienter i stadie 1 og 2 og måske 3 har formentlig brug for mere information og rådgivning, mens patienter i stadie 4 og 5 er godt på vej og har måske mere brug for opbakning og positiv feedback. Det første punkt under levering er punkt 4, som handler om at afmystificere symptomerne. Mange patienter har et negativt syn på deres krop og har brug for at få at vide, at den ikke er ved at gå i stykker, på trods af, at man har ondt. Og selvom man selvfølgelig skal være ærlig omkring patientens helbred, så er det ofte en fordel at have et positivt fokus i ens forklaring, hvor man bør se muligheder frem for begrænsninger. Punkt 5 går ud på at lære patienten problemløsning. Når patienten får ondt eller bliver utryg ved bestemte bevægelser eller aktiviteter, bør man udforske og opfordre patienten til at eksperimentere med det og udføre det på andre måder for at finde løsninger. Punkt 6. Sæt patienten op til succesfulde oplevelser. Mange patienter, og særligt dem med kroniske smerter, vil have bevægelser og aktiviteter, som de har undgået, og det kan være en meget positiv oplevelse for dem at overvinde dem igen. Brug derfor gradueret eksponering til at udfordre det i et tempo, som er trygt for dem. Punkt 7. Giv redskaber til at håndtere smerter og følelser. Håndtering af opblusninger er en væsentlig del af at leve med rygsmerter, så derfor bør man give patienten nogle redskaber gennem rådgivning og justering af aktivitet, så man kan bevare roen, når smerterne blusser op. Det første punkt i evalueringsfasen er punkt 8, som handler om at evaluere og justere målsætningen. Opfølgning med patienten er nødvendig. Dels for at vurdere behandlingseffekten, men også for at sikre, at vi som klinikere bliver dygtigere. Tænk på det her punkt som at gøre status, hvor I kan samle op på den oprindelige målsætning og patientens overbevisninger, så I kan justere dem efter behov. Punkt 9. Evaluer patientens forståelse af rygsmerter. Der er ret stor forskel på egenhåndtering hos den ene patient, som går i panik hver gang rygsmerter blusser op, og så hos den anden patient, som forstår og accepterer, at det kan ske, og der i så fald er nogle ting, man selv kan gøre, og nogle ting, man kan få hjælp til hos kiropraktoren. Brug derfor punkt 9 til at finde ud af, hvad netop din patient tænker. Det 10. og sidste punkt er at støtte patienten i videre handling og planlægning.
Evaluer igen, hvilket ændringsstadie patienten er i, og undgå at sætte smertefrihed som succeskriterie for behandlingsforløbet. Vurder i stedet succesen efter, hvorvidt patienten har fået større viden og evne til egenhåndtering. Det skal siges, at egenhåndtering jo ikke betyder, at man bare efterlader patienterne alene og krydser fingre for, at de klarer den selv. Det betyder, at man klæder dem på til at kunne stå mere på egen ben og giver dem den nødvendige viden til at håndtere udfordringer og hvornår de bør opsøge sparring og behandling igen. Forhåbentlig kan du tage en ting eller to med fra videoen her, som du kan bruge til at hjælpe dine patienter med deres egen håndtering. Tak fordi du så med.